Ja, okay. Lidt tilbage. Kom, pres. Theo, pres. Lodanski, du løb forbi ham. Åh. Hej, Jørgen. Det er godt, Simon. Og så frem, mand. Kom, Lodanski. Op og pres. Op og pres. Hurtigere på, du, mand. Kom, ind og pres, Simon. Ind og pres. Åh, han klarer den, tror jeg. Det er fordi, der står et helt hold herude, der også gerne vil spille. Vi er kæde, vi skal Godt, Simon. Godt, Donati. Pressen. Pressen. Kom, Lars. Kom, Lars. Kom, Christian. Kom, Simon igen. Det er godt, Simon. Flot, Kim. Der. Kom, Lars. Kom, Simon. Det er godt. Flot, Donatsk er sødt nu. Holdt bak. Ja. Godt. Han kan tage Lars. Thomas. Nej, Thomas. Bag dig. Thomas. Ind og presse ham. Ind og presse ham. Godt, Donatsk. Vi ved. Det er godt. Spil, Lars. Kom ind, Lars. Kom, kom, Sebastian. Sødt nu. Kom ind, Lars. Kom ind, Lars. Kom. Så videre, Lars. Videre, Lars. Godt kæmpet. Jeg kan også blive klar til løsning. Kom, Donatski, det er dig. Kom og takle. Det er godt, det der, Simon og Philip. Pres igen, Philip. Du må ikke være med. Sådan der. Pres igen. Mina, det der, det er ikke vores bold, kan jeg se. Gider du prøve lige at se, hvor... Godt kæmpet, Lars. Det er stærkt løber. Ja. Nej, ikke den vej. Fremad. Det ikke ind, ja. Ud af, Theo. Ud af. Ja, det er godt. Det er godt. Det er Thomas. Det er godt, Gustav. Vi ved. Ind foran ham, Gustav. Bastian. Donatski. Pas. Pas. Godt, Thomas. Godt, Sebastian. Kom, Theo, pres. Vi ved, Theo, giv op nu. Skud! Det er godt, Kåre. Så frem og takle ham. Vi løbe. Er det værd af mig? Kom, Theo, pres. Hvornår skal jeg? Godt, Gustav. Skud! Ja, det er godt, Kåre. Lars, du er først ind igen. Kom igen, vi er gået. Du kan godt, du skal arbejde. Det er sådan, at men vi er så mange spillere i dag, ikke? Så vi kan altså ikke sådan lige hele tiden komme ind. Men det er helt okay, du kommer og siger det. Sådan. Kom, Mikkel, kom. Så er vi skal komme, løb og skyd. Skyd til vores. Godt start, hold i alle. Godt, BSV. Okay, jeg gider ikke at høre det derude. Det er godt, I gerne vil spille, men vi har rigtig mange, der stadig spiller i dag.
Kom, ud og presse. Ind på midten. Kom, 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 kom. Så skal der syge på målet. Dæk op! Kom, Nikolaj, pas! Ikke en båd! Åh, nej, nej! Godt, Nikolaj! Næste gang scorer du med. Det har jeg også, Imo! Pas ham! Ja, det er flot! Ikke tilbage! Kom, Simon! Ikke tilbage! Ja, der er Jørgen igen der. Simon, prøv at lægge den ind foran mål. Nej! Målmand! Ja, foran os. Ja, målmand! Ja, og det er lige af med lige sådan der. Tak, Gustav. Nikolaj. Ja, det er ikke Nikolaj. Spil den. Er det udmærket, Simon? Kom igen! Kom så, Lars! Så, Thomas, kom så! Kom, Nikolaj! Ah, det er okay. Ja, det er også. Ja, se! Den er over midten. Ja, den er god. Sådan. Så tag en tur. Han ligger ud. Ah, spil den indover! Så, det er blevet stort, drenge. Ikke over midten. Kom, Vilas! Okay, Kille. Bare kan stoppe. Kom nu. Kom og pres, drenge. Sådan. Kom, Møller. Kom nu, Møller. Bliv ved. Kom nu, Philip. Ja, godt. Godt kæmpe, Sebastian. Okay. Kom så, drenge. Kom nu. Godt, Bastian. Simon, kig op på midten. Kom, Møller. Kom, Thomas. Godt, det der. Godt, Thomas. Kom af, Møller. Kom af, Møller. Ind på midten, Philip. Sådan. Kom, Philip. Så skyd. Nej, få den under kontrol. Få den under kontrol. Og hjørne. Thomas, i det her op. Ja, det er godt. Kom igen. Thomas. Kom igen. Simon, vågn op. Fuld knald på nu. Der er 3 minutter tilbage. Nico! Nico! Kan du løbe? Godt, Nicolas. Det er dig nu, Simon. Kom, dæk op. Det er dig, Møller. Lidt højere. Det samme. Lidt højere. Kom nu, Møller. Det var der, du skulle have været. Pas. Aflever, aflever. Ja, det er godt. Kom hjem med, Mikkel. Kom. Ja, du er ikke fint. De irriterer mig. Åh, godt, Simon. Fuck. Vi lader tilbage hjælpe. Fyld dem. Simon, vi skal sætte. Til midten! Godt spillet, Sebastian! Er det?